Jeg har valgt at lave en opgave, som går ud på observationer af regneprocesser. Og mit formål det er at se på regneprocesser, som børn de kommer ud for med problemregninger i 2. klasse, når de møder regnearter, som de ikke har prøvet at arbejde med før. Som indholdet under selve den fremlæggelse, der vil der først være præsentation af opgaven. Så vil der være nogle metoder, hvor jeg forklarer, hvad jeg har gjort og hvorfor jeg har gjort det. Så vil der komme resultater med analyse og fortolkning og fremtidig hjælp til børnene. Og til slut en konklusion, hvor jeg vil inddrage kompetenceblomsten. Som metode vil I få selve opgaven at se om lidt, hvordan den ser ud. Og den har simpelthen valgt til børnene at gennemgå slavisk. Og egentlig ikke give dem så meget forklaring igen på, altså vejlede dem igennem opgaven, da det skal ske på den måde, man skal simpelthen kunne se, hvad for nogle forskellige niveauer og kompetencer, som de forskellige elever har. Så har jeg valgt at skulle tage 6 elever alt i alt, og jeg har taget 3 piger og 3 drenge, og snakket med deres lærer om, at jeg godt kunne tænke mig at lave den her observation på 2 svage elever og 2 stærke elever og 2 mellem elever. Og så hvis man kigger på, hvor meget hjælp jeg har valgt at skulle give eleverne under den her opgave, så er det, at hvis de har stillet spørgsmål, så har jeg ikke givet dem det indirekte svar, men jeg har givet dem nogle hjælpende, vejledende svar, så de selv skal tænke sig færdigt til det, så de ligesom har en idé om, hvor de går hen, så de ikke bare går i sort. Her kan opgaven ses. Jeg har ligesom tegnet, det ligner lidt skakbræt, men det er en stor kage, hvor de simpelthen heroppe i siden skriver, at sorte kagestykker koster 1 krone, og hvide kagestykker koster 4 kroner. De får så til opgave at skulle regne ud, hvor meget hele kagen koster, hvor meget en halv kage koster, og så til sidst, hvad en kvart kage koster. Og så nede i bunden, hvor der står eksperimenter, skal skrive ned, hvad de forskellige beregninger, de laver, det er. Nu kigger vi så på den første elev, der har fået den her opgave for. Og man kan se, at han oppe til højre har skrevet ned oppe ved siden af kagen, at hvor mange kroner der er for den hvide og den sorte. Og det har han simpelthen gjort ved at tælle sammen. Men også ved at sidde nede i bunden og have skrevet, hvad 4 plus 1 det er, for det må give 5, så kan han regne sig frem til det. Så han har faktisk fået det rigtige resultat med, at selve kagen giver 250. Hvor meget halvdelen af kagen koster, har han også lavet korrekt, fordi han ved, eller har ligesom kunne regne sig frem til, enten har han kunne se det, eller så har han simpelthen regnet sig frem til, hvad han gav forklaring på, at han simpelthen sagde, jamen jeg ved, at det her det er halvdelen af det, for det kunne han simpelthen regne sig ud til. Og så skulle vi finde ud af, hvad det kvart af kagen kostede. Der gik den så lidt galt. For han har umiddelbart, han har jo så svaret forkert, fordi halvdelen af 125 er jo ikke 48. Så man kan sige, at han har jo lavet rimelig meget af opgaven korrekt. Dog er der lige den sidste, der lige glipper lidt. Hvis man så kigger på analysen af den her elev, så kan man se på, hvilke strategier, som han har brugt. Han anvender og kasserer forskellige strategier. Så har han forskellige regneprocesser til målet, og der er brugt forskellige tabeller. Og så regner han også i hovedet, for man kunne se på hans papir, der var egentlig ikke særlig meget, og han havde regnet sammen, så han brugte det primært i hovedet. Og så afbryder han, da jeg sad og snakkede med ham, så sad han typisk, og det kørte rundt i hovedet på ham, og det fortsatte, han tænkte, og han snakkede, og han er svært ved at ligesom koncentrere sig om én ting. Og som jeg har skrevet hernede i bunden, at så, da jeg sidder og snakker med ham, så tager han sig til hovedet. Når jeg bliver stresset, så bliver jeg simpelthen varm. Og når jeg bliver varm, så bliver jeg stresset. Nu ved jeg det! Man skal bare tage det halve, og så minuse. Sukker han, og så går han. Altså han var meget opsat, og han var super dygtig. Han var en af de stærke elever, vi havde. Eller jeg havde under den her fremlæggelse, eller den her observation. Så han var super stærk, hvilket man også kan se på den måde, han havde løst opgaven på. Hvis man så kigger på, hvordan han kan hjælpes videre med den her opgave, så var der jo egentlig ikke så meget problem med ham,
Udover at han havde et problem med at tælle den kvarte. Så det skal han ligesom lære at indforstå, hvad det kvarte er af en hel. Hvilke fremtidige undervisning kan støtte den elev? Det kan blandt andet være udfordrende opgaver. Det kan også være at udvikle den sproglige matematiske kompetence. Altså han ved, hvad det betyder, at en kvart er. For han stillede spørgsmål ved det. Hvad betyder en kvart egentlig? Hvad er det? Og så simpelthen begynde at arbejde med brøker og decimaltal for at styrke ham i det her. Den næste elev, som her har lavet opgaven, er en middelelev, og det skal siges, at tidligere elev, det var en stærk elev. Det her det er sådan eleven her, hun ligger i en 50-50 mellem at være svag og stærk, så hun ligger ret stabilt. Men man kan se, at det hun har gjort op i højre hjørne ved siden af kagen, har hun simpelthen har delt det ind i tabeller, og har brugt positionssystem, for så man kunne se, jamen hvis halvdelen af det må give de 125, hvis man trækker noget fra, lægger noget til og stiller op over for hinanden, så ved hun, hvad hele kagen koster. Så hun prøvede at regne resten sammen, men da jeg snakkede med hende, så da hun skulle forklare det, havde hun simpelthen svært ved at bevare overblikket. Og da hun sad og lavede opgaven, så gik hun lige pludselig i sort, og så rakte hun hånden op og kiggede på mig, og så siger hun, så jeg er lidt i tvivl om, hvad det egentlig er, jeg har gjort. Fordi hun var ikke helt klar over, hvordan hun skulle bevare overblikket. Så hun har lavet den første opgave rigtigt, men yderligere har hun simpelthen mistet overblikket, og har bare klasket et eller andet ned. Hun fandt så dog ud af, hvad halvdelen er, men resten fik hun ikke lavet, for hun kunne så ikke bevare overblikket. Hvis man så kigger på hende eleven her, og så siger, jamen hvilke strategier har hun brugt? Hun har det første brugt tabeller, fordi hun ved, hvad 5 plus 5 eller 5 gange 5 og bla bla bla. Så har hun også brugt kardinaltal, og så igen positionssystemet, som jeg nævnte tidligere. Det man kan gøre for at hjælpe hende videre i den her opgave, det er, at hun skal simpelthen kunne sætte sig ned og sige, okay, nu holder jeg lige hovedet køligt, og så ser jeg på, hvordan jeg kan bevare overblikket. Og så simpelthen komme med nogle præcise procedurer i form af vejledning til hende, så hun har lidt nemmere ved at bevare overblikket. I fremtiden, for at kunne støtte hende, der er det simpelthen, at man skal kunne få hende, så det sidder fast på ryggraden, hvordan man opstiller regnestykker, og simpelthen laver gangestykker, og så opstiller tallene rigtigt, for hun kan godt med positionssystemet, men alligevel når hun skal opstille noget, så har hun det med at kludre rundt i, hvor de forskellige tal skal stå henne. Så har vi den sidste elev, jeg har valgt at tage 3 ud af de 6 elever, jeg havde observeret på, hvor man kan se, som han ligger her, han er den svage elev, han anede ikke, hvad han lavede. Han havde absolut ingen idé om det, og fik faktisk hele kagen til at koste 30.000 kroner. Og da jeg så sad og snakkede med ham efterfølgende, så var han meget sikker på, at det var rigtigt. Men alligevel så har han fået halvdelen af kagen til at koste 125, og så var han i tvivl. Så han har egentlig ikke, altså han var helt blank, og han vidste ikke, hvordan han skulle gribe opgaven an. Og da jeg sad og observerede under det, så kigger han på opgaven, skubber han lidt væk, så tager han armen på den igen. Men han vidste ikke, hvor han skulle starte, så han sad bare lidt og viftede med blyanten og sad og kørte lidt rundt på stolen. Så han har ikke været klar over, hvad det var, at han skulle gribe an, og hvordan han ville ledes. Som analyse på den sidste svage elev her, så kan man se, at kigge på, hvilke strategier han har brugt, som jeg har gjort med de andre 2 elever. Han har for det første ikke styr på positionssystemet. Han har ikke nogen decideret strategi, og så har han lærevansker i matematikken. Altså kommer skidt fra start, og derfor sat af, altså han tænker, hvad pokker er det lige det her der. Og så den sproglige dimension er i den her elevs hoved fuldstændig umulig, og så bliver han meget forvirret, og på grund af de her skæve streger, som han sætter, og så er der noget, der går den ene vej, og han kan simpelthen ikke bevare overblikket som tidligere elev. Hvordan man kan hjælpe ham, og også i fremtiden, det er at støtte ham i optælling af felter, altså simpelthen også at lægge sammen, så det er grundmatematikken med at skrive 2 plus 2, og trække fra hinanden, og så også støtte ham i at bevare overblikket, og så simpelthen lære ham positionssystemet og titalsystemet og forståelse af kardinaltal. Som faglige mål i forhold til den her opgave, som jeg har givet de her 3 ud af 6 elever, det er, at jeg har kigget på fællesmål
trinmål efter 3. klasse, altså noget de skal have opfyldt, når de når op i den her klasse. Det er at opfylde trinmål om at kunne arbejde individuelt, om at løse problemopgaver, og også indgå i en dialog om matematik, hvor elevernes forskellige idéer inddrages. Altså hvor de simpelthen kan stå på egne ben, og så sige, okay, det er den her opgave, den skal laves sådan og sådan, men hvor de også forstår det, hvor de ikke skal have 20 forklaringer på, hvordan at en kvart for eksempel skal forstås, og hvordan det ikke er. Ved det der har jeg så valgt også at kigge på kompetenceblomsten, som også er noget, de skal have noget opfyldt, hvor at den her opgave, den indeholder kommunikationskompetencen, problemhandlingskompetencen og repræsentationskompetencen, og så også tankegangskompetencen, eller som nogen vil kalde det, ræsonnementskompetencen, fordi det simpelthen det der med, igen, som også fællesmål siger, de skal kunne sætte sig ned og bevare overblikket og forstå, hvad det betyder, i stedet for at være vildledt, og kan sætte sig ned og lave en opgave, uden at gå helt i sort. Som konklusion og afslutning, der har jeg valgt at tage udgangspunkt i, som jeg har skrevet her, at på trods af, at eleverne ikke har lært om multiplikation nu, kunne mange af dem alligevel løse noget af opgaverne, som jeg havde givet dem i opgaven, som lagde op til multiplikation. Nogle af eleverne gjorde endda brug af multiplikation og division, uden at de var bevidste om det. Og det fandt jeg ud af, da jeg sad og snakkede med dem om, hvordan de havde gjort, og hvad de havde foretaget sig. Og de var egentlig ikke klar over, at det var det, de havde lavet. Men det var det jo. Det kunne man se på papiret. Også da man spurgte ind til, hvordan havde du fundet ud af det. Jeg havde taget halvdelen, men uden de vidste, at det egentlig betyder at dividere. Der er også i høj grad brug for differentieret undervisning i denne klasse, da der er langt imellem de stærke og de svage elever. Den første elev, jeg tog og analyserede og kiggede på og havde en samtale med, han var den stærke elev, og han tænkte sådan ud over grænsen og tænkte, hold da op, det var da en høj kompetence, han havde fagligt, i forhold til den svage elev, der fik et helt forkert niveau eller tal på, hvad det egentlig skulle give. Han fik den til at give 30.000 kroner. Men det han egentlig sagde under, da jeg sad og snakkede med ham, det var, at den gav 3 millioner. Nej, den gav 30 millioner, sagde han så. Nej, det kan jeg ikke. Det ved jeg ikke lige, siger han. Så der er meget langt imellem de stærke og de svage elever, hvilket jo så gør, at der er brug for en differentieret undervisning i den her klasse.